Foreningen Corporum, der holder til på Godsbanen i Aarhus, tilbyder atelierpladser til afgængere fra de danske kunstakademier og for lignende udenlandske. Det er egentlig en forening, som er startet og som er støttet af Aarhus Kommune, som giver muligheder til nyuddannede kunstnere. En hele den her gang, altså underetagen, er fyldt med atelierpladser, som så er beboet af nyuddannede billedkunstnere med base i Aarhus. Og så ret kort tid efter vi flyttede ind, så begyndte vi så at snakke om at lave et udstillingssted. Så vi har etableret det her kunstnerdrevne udstillingssted, Cantina, som er en af vores lejede lokaler nede i kælderen. Så de fleste har sådan deres eget rum, og så er der et rum herover, som er delt. Men ja, det er så en del billigere, fordi at vi får det her tilskud fra kommunen, som gør, at det er en rigtig god mulighed for nyuddannede kunstnere, som står, når man kommer ud fra akademiet og skal stå på egen ben. Ja, vi bruger jo også det, at vi arbejder det samme sted til ligesom at bruge hinanden til sparring, både sådan fagligt, at vi snakker om hinandens værker, men også alle mulige praktiske ting, som kan være svært, når man står nyuddannet. Her har jeg fået fat i en del dukkehus på en gang fra en samler, der var færdig med deres, eller ikke havde plads til det længere i deres bolig. Egentlig mere sådan et internt hyggeprojekt, ligesom mere bygget til systemtænkningen af et menneske end det personlige menneske. Og det er jeg egentlig forholdsvis interesseret i forhold til, når man kan spejle det lidt i dukkemøbler og sådan nogle ting, fordi de ofte er meget mere individualiseret, fordi de skal tale til et barnesind. Og så når man sætter det over for noget brutalistisk arkitektur, som for eksempel betonbygninger eller noget, så kommer der både en stor skalaforskel, men også en følelsesmæssig forskel, som er forholdsvis interessant. Nogle gange så er det en tegning eller noget keramik, og andre gange så skal jeg lære et helt nyt håndværk. Vi har haft en enkelt udstilling, hvor vi selv har udstillet sammen, og det kommer vi også til i det næste udstillingsprogram. Men ellers så er vores primære fokus på egentlig at udvide netværket, og hvad er det, vi har lyst til at se i Aarhus. Det er ikke os selv, det er nogle andre, og hive nogle internationale kunstnere, som er nogenlunde det samme sted i deres karriere, som vi er, og som kan fortælle om de scener, som de er en del af. Så det har mere været det her med sådan at virkelig udvide både vores eget netværk, men også det aarhusianske kunstscenes netværk til at blive større.